vi fået Amelie på plads i den blå kokkestol herovre. Og kære Amelie, børnene på Tirup-skolen vil gerne med det program, vi har i dag, sige pænt farvel til dig. Og vi starter lige på hårdt med en velkomstsang fra 0. til 3. klasse. Værsgo at komme op, dem der skal synge. Nej. Sæt dig ned igen. Det er 1. til 3. klasse, men jeg vil gerne have, at 3. klasserne starter med at komme op nu og